Charlie er her. Er han? jeg kan se, du har planlagt en masse ting, I kan lave, Bing. Ja, det her og det her. Og lege med mine biler. Goddag. Hej, Flop. Her er han. Vi ses senere. Ha' det godt. Hej, Charlie. Kom så, Charlie. Lad os lege med mine biler. Skal vi ikke lige tage Charlie ud af et klapvogn først, Bing? Jo, okay. Se, Charlie. Vi skal lege med mine biler. Og også mit dyrepuslespil. Og så skal vi læse en bog om Hoppity Wush og det ensomme salathoved. Vær så god, Charlie. Charlie, det er ikke en bil. Fjollehoved. Op igen, Charlie. Den her hører der vist ikke til herinde. Kom så, Charlie. Lad os lege med bilerne. Charlie. Tror du, at Charlie hellere vil lege med noget andet, Bing? Ja. Kom så, Charlie. Lad os lægge mit dyrebussespil. Den her der. Og den her. Nu har jeg lavet alt det svære. Så nu kan du lægge dyrene ned i de rigtige huller. Se, her er der en ko. Moo, moo. Den skal ligge der. Se. Så er det din tur, Charlie. Charlie! Charlie klapper, Bing. Du skal lægge den ned i hullerne. Se, et får. Den skal være her. Jeg kan vise dig det. Charlie, det er altså ikke sådan, man gør. Det gør ingenting, Bing. Jeg henter den lige. Lad os læse en historie. Hvor er det blevet af? Der er du. Hoppity Wush. Og det ensomme salathoved. Nej, forsigtig, du skal Bing. Ikke bide i den, Charlie. Du skal bare lytte. Nu fortæller jeg en historie. Se, Hoppity Wush ligger i sin hængekøj. Nej, Charlie. Hoppity Wush ligger i sin hængekøj og sover trygt og godt. Så hører han nogen græde. Se, Charlie. Det er Hoppity. Der. Det var Salathoved, der græd. Han var så ensom. Charlie, historien er jo slet ikke færdig endnu. Jeg har den. Sådan. Kom så, Charlie. Den her vej. Forsigtig, Bing. Charlie er lidt for tung til, at du kan bære ham. Jeg tror heller ikke, at han bryder sig om det. Men Flop, Charlie vil ikke lege med mig. Jeg havde jo gjort alt det helt klar. Ja, det havde du. Og han vil ikke lege med noget som helst af det. Jamen, Charlie er jo kun en baby, Bing. Men jeg vil lege alle mine yndlingsleje med ham. Det ved jeg. Jeg er sikker på, at vi godt kan finde på noget, han gerne vil lave, Bing. Lad mig se. Hvad laver du, Flop? Jeg lader som om, at jeg har Charlie. Hvorfor? Tja, for at finde ud af, hvad Charlie gerne vil lege med. Okay. Jeg er også en baby. Charlie. Hvor skal han hen? Lad os følge efter ham. Okay. Jeg er en baby. Vi er babyer, Flop. Babyer. Charlie. Hvor skal du hen, Charlie? Han vil have krydderne. Du har ret, Bing. Vær så god, Charlie.
Se, Charlie. Du kan slå på den med den her. Ja. Oh. Han kan godt lide det. Ja, det kan han. Kom så, Charlie. Godt fundet på, Pinkanin. Og godt spillet, lille Charlie. Kom så, Flop. Jeg gjorde alt mit yndlingslegetøj klar, fordi Charlie kom hjem til mig for at lege. Det var mit puslespil og min biler og min bog om Hobbits i Wush og det ensomme salathoved. Men Charlie vil slet ikke lege med noget som helst af det. Så Flop og jeg lod, som om vi var babyer. Charlie. Og vi fulgte efter Charlie og fandt ud af, hvad han gerne vil lege med. Grøder, der kan larme. Og ved I hvad? Det var en god leg. At lege med Charlie, det er en ting for Bing. Kom så, Charlie. Rapsosaurus, kom og hjælp os. Hjælp os, vi falder på toppen af et meget højt bjerg. Jamen, dog. Måske falder de ned. Ja, vi er meget bange. Bare rolig, vi kommer og redder jer. Sådan. Tak, Flodhestefe, du er en superheld. Tak, Hapsasaurus. Vi er meget højt op på det store høje bjerg. Jeg tror, det lyder som... Koko! Hej, så Anna. Hej, så Koko. Hej, hej. Undskyld, vi kommer for sent. Her er de. Vi kommer for sent, fordi Charlie er pøllet i blæen. Hej, hej, Molly. Åh, dukketeater! Flodhestefeen, den er til landet. Må jeg lege med? Min regnbuefemus er super god til at flyve. Okay, sæt dig ned på numsen, Koko. Så er det din tur, når den her spændende forestilling er færdig. Man ser rigtig godt herfra. Mange tak, Hapsosaurus. Og Flodhestefe. Regnbuefemusene skal også kigge med. Shh, Koko. Du kan sidde der, Violet. Bulabulu og Hobbiti kan ikke se, Koko. Så sæt Bulabulu derovre. Okay, Amma. Der er ingen, der hører efter. Måske kan de ikke høre os, Bing. Man bliver nødt til at tale højt, når man optræder. Okay. Hold rigtig godt fast, alle sammen. Nu bliver I reddet. Lad os flyve væk. Yeah. Min regnbuefemus kan også flyve. Shh. Koko, vi flyver alle til et sikkert og ikke særlig farligt sted. Bing. Kom så, Flodhestefe. Ja, jeg kommer. Kom så, Hapsosaurus. Er det færdigt? Ja, det ved jeg ikke. Ikke endnu, Koko. Du er den bedste superhelt i verden, Hapsosaurus. Tak, fordi du redde mig, Flodhestefe. Mange tak, kæreste publikum. Kæreste publikum. Må jeg lave en forestilling nu? Forestillingen er ikke færdig endnu. Er den vel, Sula? Er den ikke? Hvad sker der så, Bing? Mere bideri! Er det ikke tid til en ny forestilling nu, Bing? Nej! Ja, vi laver en forestilling med mig! Nej. Men vores forestilling er ikke færdig! Okay. Tja, I kunne jo lave en sammen. Ja! Yeah. Hapsosaurus skal ud og redde hele verden! Ja! Yeah. Hej, jeg er Hapsosaurus! Pas på! Ikke så højt, Bing! Du vækker Charlie, Bing! Du sagde selv, det skulle være højt, når man optræder! Vi kan alle sammen høre dig, Bing! Nej! Jeg sidder fast i et træ! Jeg redder dig! Yeah. Nej! Jeg vil have Amber skal redde os! Nej! Det er altså Hapsosaurus, der skal redde dem! Han larmer og bider, Bing! Han er en dinosaur! Det er meningen, at han skal larme! Og også bide! Bid løs, Hapsosaurus! Hold så op, Bing! Hvad skal alt det råberi til for? Altså, det er bare fordi Hapsosaurus larmer alt for meget, Bing! Gør han ikke, Sula? Jo, Bing, det gør ondt i mine ører! Men Hapsosaurus er med i forestillingen! Jamen dog!
Nå. Jeg glæder mig ellers til mere teater, Bing. Jeg vil gerne hjem, Flop. Nå. Hapsesaurus virkede ellers, som om han hyggede sig. Hapsesaurus er ked af det nu. Nå. Ja, han ser lidt trist ud. Synes du ikke, Sula? Jo. Men vi kunne lave en ny forestilling, Bing, med Hapsesaurus, hvis han ikke larmer så meget. Hapsesaurus vil gerne være med, Sula. Men han er ked af, at han fik dine ører til at gøre ondt. Det er okay, Hapse. Jeg har fået ondt i tænderne nu, fordi jeg har hapset så meget. Stakkes Hapse. Jeg har ondt i halsen, fordi jeg har brølet så meget. Super sejt. Godt. Jeg er Dr. Flodhestefi, og jeg har en særlig medicin mod ømme tænder. Yeah. Wush. Gør hans hals bedre, Amber, og hans stemme smuk. Wush. Mange tak. Jeg har det meget bedre nu. Og din stemme lyder så flot. Kom så, Hapsosaurus og Flodhestefi. Og alle regnbuehuse. Lad os gå ud og redde hele verden. Meget flot. Meget flot. Lavede en rigtig god superhelteforestilling med Hapsesaurus og Flodhestefeen. Men Coco larmede, så jeg måtte tale højt. Men Hapsesaurus brølede alt for højt, og Sula blev ked af det, fordi det gjorde ondt i hendes ører. Og så ville Coco ikke have, at Hapsesaurus skulle være med, og så vil jeg gerne hjem. Men så fandt Sula på en historie, som hjalp Hapsesaurus. Når nogen vil være med i din forestilling, skal du måske ændre historien, så I alle sammen kan være med. At lave dukketeater, det er en ting for Bing. Vi skal ud og redde hele verden. Har du brug for hjælp, Bing? Ja, tak, Flop. Hvor skal den hen? Der. Om på mit hus. Kom indenfor, Flop. Det er hyggeligt. Åh, det er Sula, Coco og Charlie. Åh, jeg gemmer mig herinde. Er du klar? Yep. Hej så, Flop. Hej Coco, hej Sula. Hej Charlie. Der er gang i dig i dag. Han glæder sig meget til at komme ud af klapvognen. Hvor er Bing? Bing, hvor er du? Bing! Jeg er her i mit hus. Må jeg komme der ind, Bing? Det er ligesom, når vi leger den store stykke ulv. Jeg elsker den leg. Den leg kender jeg godt. Lille Bing, lille Bing, må jeg komme ind? Nej, store stykke ulv. Du må ikke komme herind. Men så puster vi, og så proster vi, og så blæser vi dit hus omkuld. Det kan I ikke. Det er en murstens hus, og det er meget, meget, meget solidt. Og kan vi ikke lade den store stykke ulv? Det er en rigtig god idé, Sula. Må jeg være den store stykke ulv? Okay, Sula. Du kan være inde i stråhuset. Okay. Og så er jeg i pindehuset. Og så er jeg den store, stygge ulv. Du skal altså være meget mere skræmmende, Bing. Ja, sådan skal det lyde. Charlie vil også gerne lege med. Hvor skal han være? Charlie kan være derinde, i murstenshuset. Ja! Jeg har det! Det kan være ulvens hale! Det kan det da. Det kan det, Bing. Kom, lad mig hjælpe. Åh, nej!
Sula, du skal altså have bygget dit stråhus. Nå ja. Sula, kan det her være dit stråhus? Ja, det kan det. Mange tak, Flop. Lille Sula, lad mig komme ind. Nej, store stikke uld, du må ikke komme ind. Jamen, så vil jeg puste, og jeg vil pruste, og jeg vil blæse i dit hus som kul. Den store stikke uld kommer og tager mig, Sula. Hjælp mig. Hurtigt, lille Sula, kom ind i mit pindehus. Hjælp mig, lille Koko. Hjælp mig. Lille Koko, lille Sula, lad mig komme ind. Nej! Stor stykke uld, du må ikke komme ind! Du må ikke komme ind! Jamen, så vil jeg puste og puste, og så vil jeg blæse dit hus om kul. Den store stykke uld kommer og jagter os! Den store stykke uld kommer og fanger os! Åh, så er det vores tur, Charlie. Kom med. Vi skal ind i murstenshuset. Kom med. Skynd dig, lille Sula. Okay, lille Koko. Han kommer og tager os. Han er virkelig uhyggelig. Lille Charlie. Lille Koko. Lad mig komme ind. Nej. Stort stykke uld, du må ikke komme ind. Jamen, så vil jeg puste, og jeg vil puste, og jeg vil blæse det hus om kul. Hey, Bing. Det er altså murstenshuset. Husk det nu. Ulven kan ikke komme ind i det her hus, Bing. Vil jeg bare tage gerne ind i huset? Nej, storstikke ud. Du må ikke komme ind i huset. Men det er mig, der har bygget det her hus. Bing, det er sådan, lejen er. Må jeg ikke godt komme derind? Nej, storstikke ud. Du må altså ikke komme herind. Men det er mit hus. Bing! Jeg gider ikke lege den her leg mere. Hvorfor ikke, Bing? Jeg gider ikke være den store stykke uld mere. Nå. Jeg vil hellere være sammen med jer alle sammen derinde. Vi leger jo bare legen, Bing. Men nu er der ikke nogen, der kan være inde i murstenshuset. Undskyld, Sula. Undskyld, Koko. Det var ikke min mening at ødelægge legen. Det skal du ikke tænke på, Bing. Det betyder ikke noget. Vi bygger bare dit hus igen. Okay. Ja, så kan vi lege igen. Men den her gang må du være en murstenshus, Bing. Jeg tror gerne, at Charlie vil være den store stikke ulv. Ja, han lyder faktisk som en ulv. Så nu er du den store stykke Charlie. Du ser meget ulvet, Charlie. Prøv at brøle, Charlie. Sådan her. Brrrr! Pas på! Den store stykke ulv kommer! Yeah! Charlie kommer! Charlie kommer! Charlie kommer! Charlie kommer! Hej! Vi lavede en stor stykke ulv, og jeg pustede på stråhuset. Og så pustede jeg på pindehuset. Men så kunne jeg ikke komme ind i murstenshuset. Fordi jeg var jo den store stykke ulv. Men det var jo mig, der havde lavet huset. Og jeg havde ikke lyst til at stå ude for huset alene. Så derfor blev jeg sur, og så smadrede jeg huset. Og det ødelagde legen for os alle sammen. Hvis du gerne vil lege en anden leg, så sig det. For der er sikkert andre, der gerne vil være den store stykke ulv. At lave et hus, det er en ting for Bing. Men I må ikke komme ind. Er den færdig nu, Flop? Frugtsalaten er færdig. Hvad så nu? Kagen! Mm-hmm. Vi skal holde en kagefest! Så hvad skal vi gøre nu, Ben? Pynte med glasurflasken! Nemlig. Lækker cremet yoghurtglasur. Den her klat er til Sula. Og den her til Pando. Og den her til mig. Aha. Hvem kommer ellers, Flop? Koko og Charlie. En stor klat til Koko. Og en lille bitte en til Charlie. For han er jo en baby. Ja, det er han. Flop?
arme og Patchet. Åh, her Bing. Vil du ikke pynte med lidt frugt? Mmm, lækkert. Sula kan godt lide hindbær. Et hindbær til Sula er på vej. Det er flop. Vil du lægge resten på, Bing? Ja. Kiwi til Pando. Aha. Vindro til Coco. Banan til Charlie. Og hvad skal Bing Kanin have? Gulerod. Værsgo. Gulerødder er min livret. Ja, det er det. Hvad vil du have, Flop? Hvad, jeg kan godt lide blåbær. Her. Et til mig. Et til Amma. Og her er et til Padgett. Den ser virkelig lækker ud. Skal vi ikke stille kagen over på kagefadet nu? Jo, jeg vil gerne hjælpe. Okay. Så. Forsigtig. Du holder i den side, og jeg holder i den her side. Er du klar? Yep. Parat. Og løft. Vi klarer det, Flop. Godt gået, Bing Kanin. Det er en dejlig overraskelse til vores venner. Bing, det er mig. Sula. Jeg kommer nu. Jeg har lavet en kage. Goddag, Amma. Goddag, Flop. Goddag, Sula. Hej, Flop. Hej, Sula. Der dufter godt nok dejligt herinde. Ja, det er en kage. Jeg har lavet den. Jeg elsker kage. Ja, Sula er meget spændt på din kagefest. Ja. Og ved du hvad? Det er jeg også. Hvilken slags kage er det, Bing? Det er en overraskelse. Må jeg se den? Ja, den er ude i køkkenet. Men du må ikke sige det til nogen, Sula. Okay, Bing. Se, Sula. Wow. Det er min kage. Den ser lækker ud, Bing. Der er kiwi på, og gulerod, og vindro. Og se, et hindbær. Det er til dig, Sula. Hvor? Her. Hvor? Her. Nej. Nej, Bing. Hurtigt, lav den igen. Okay. Kom så. Nej. Jeg tror ikke, det kan lade sig gøre, Bing. Nej. Den er helt ødelagt. Hvad handler alt det her kagehalløj om? Nej. Du Mille, det er godt nok en usædvanlig kage. Hvad skete der, Bing? Jeg vil bare rigtig gerne vise Sulens hindbærflop. Men så gled kagen pludselig af fad. Og så gik den i stykker. Alle kommer lige om lidt til min kagefest. Men vi kan jo ikke bare spise en ødelagt kage. Nej, det kan vi ikke. Hvem siger, man ikke kan spise ødelagt kage? Hvad er det allervigtigste ved en kage, Bing? At den smager rigtig lækkert. Ja. Nemlig, at den smager rigtig lækkert. Godt. Har I smagt den? Nej. Jeg vil gerne lige smage, hvis det ikke gør noget. Den smager rigtig lækkert, Bing. Nå. Det smager faktisk virkelig lækkert. Se, Sula. Jeg har fundet dit hindbær. Mange tak, Bing. Her, Bing. Nu er det blevet en rodekage. Der er rodekage til os alle sammen. Jeg lægger kagen over på jeres tallerkener, mens I går ud og vasker jeres klistrede hænder. Okay. Ja. Nu bliver de rene. De klistrer. Nu kommer de. Hurtigt, Sula. Nu kommer de altså. Vi må skynde os. Goddag, Coco. Her. Hej, Flop. Tak, fordi vi måtte komme. Okay, jeg glæder mig. Den er klar til Charlie. Kiwien er til Pando. Hej altså. Goddag. Hej. Jeg har lavet en Det lyder godt nok lækkert. Hvem vil smage et stykke rodet kage? Jeg vil have et kæmpe stort stykke. Mig. Værsgo.
Flop og jeg bagte din kage. Og det skulle være en overraskelse til vores venner. Så kom Sula, og jeg ville vise hende hindbæret, der var til hende. Men kagen gled ned fra fadet, og den blev helt ødelagt og rodet. Og jeg sagde, at ingen kunne spise den. Men så smagte Amma den, og den smagte virkelig lækker stadigvæk. Rodet kage. Det er en ting for Bing. Og alle var helt vilde med den. Jeg er færdig med min juice. Færdig. Min er tom. I tre laver nogle interessante fløjtelyde med jeres juicebrikker. Padgett kan fløjte uden at have en juicebrik. Hvordan gør du det, Padgett? Først så spidser man læberne sådan her. Så tager man en dyb indånding. Og så puster man stille og roligt. Prøv igen. Spids læberne, dyb indånding og pust. Det er svært. Det er svært. Man skal øve sig, før man kan fløjte. Du kan godt fløjte, Flop. Ja, det kan jeg, Bing. Men ikke lige så godt som Padgett. Hun har en helt særlig evne til at fløjte. Hvad en evne? En evne er, når man er særlig god til noget. Padgett har evnen til at fløjte. Og Flop har evnen til at spille på en sansula. Har jeg også en evne, Flop? Ja da. Alle har en evne, Bing. Man skal bare finde den. Jeg har en evne. Jeg har evnen til at blæse i min snabel. Hør! Wow! Det vil jeg også prøve. Også mig. Jeg tror ikke, at vi har nogle snabelevner, Pando. Det er svært, når man ikke har en snabel. Jeg har også en evne. Jeg kan gøre det her. Prøv at se. Se, Pando. Også mig. Vi ved, jeg spiller hurtigere. Prøv at se, at der er rundt. Hurtigere. Man skal dreje rundt på jorden. Hvordan er du blevet så god til at dreje rundt på jorden, Pando? Det er bare en evne, jeg har. Jeg vil også gerne have en evne. Du har skam også en evne, Bing. Wow. Hvordan ved jeg, hvad min evne er? Du skal bare blive ved med at prøve nye ting, og så finder du din evne. Jeg har det. Jeg kan jo gøre sådan her. Ja. Du har evnen til at stå på ét ben. Mm-hmm. Se lige min evne. Den evne har jeg også. Det har jeg også. Okay, se, jeg har også den her evne. Det er meget flot. Okay, du har evnen til at tromme på benene. Den evne har jeg også. Ja, det har jeg også. Jeg har en særlig evne til at tromme på benene. Jeg vil have min egen helt særlige evne. Jeg har det. Jeg kan det her. Du har vist en særlig evne, Bing, til at læbe. Højsa. Vi har vist alle en særlig evne til at læbe. Ja, men hvad er min evne? Du skal nok finde den. Prøv at tænke dig om. Jeg kan gøre det her. Okay. Du har også evnen til at slå en yttesøtte koldbøtte. Yttesøtte koldbøtte. Så er lige mig. Den evne har jeg også. Også mig! Okay, jeg har evnen til at slå en ødesøtte koldbøtte. Se! Pas på! For
forsigtig, Pando. Er du okay, Bing? Ej, undskyld, Bing. Jeg koldbyttede lige ind i de døre. Stakkels Bing. Din stakkel. Det må have gjort ondt, Bing. Pando trampede på mig. Pando gjorde det ikke med vilje. Jeg vidste altså ikke, din øre lå der. Det er okay, Pando. Du gjorde det jo ikke med vilje. Går det bedre nu, Bing? Lad os se. Hvad var det der for en lyd? Hvad for en lyd? Den der pop-pop-lyd. Hvad? Den her? Ja, den der! Pop-pop! Jeg vil også prøve. Mine ører kan ikke sige sådan. Jeg vil også prøve. Hvordan gør du det? Jeg gør sådan her. Det er fantastisk. Er det min evne, Flop? Ja, nu har du fundet din evne. Det var flot, Bing Kanin. Hej. Vi ledte efter vores særlige evne, men jeg kunne slet ikke finde ud af, hvor min var. Og jeg prøvede alle mulige forskellige ting. Og så slog Pando en øde, søtte, kolde bøtte på mit øre. Og det gjorde ondt. Men det var okay, for jeg fandt ud af, hvad min evne er. Jeg har evnen til, at min øre kan sige klik og klok. Sådan her. Alle har en eller anden særlig ting, som de kan gøre. Man skal bare sørge for at lede, indtil man finder sin evne. Evner? Det er en ting for Bing. Hvad er din evne?